Go. Godt. Velkommen til. Jeg vil nu lære jer om Heimlich-metoden. Som vi ser, så står Knatrup og spiser noget æble. Det får en galt i halsen. Han kan ikke få det op via hoste. Vi har prøvet nu med slag og dunk, så det sidste, vi skal prøve nu, det er Heimlich-metoden. Jeg tager min arm, og så med lillefingeren, der mærker jeg så lige imellem brystbenet og navlen, hvor det hænder omkring, knytter hånden, og så ruller jeg op. Med den anden hånd, der tager jeg så henover. På den måde, så rammer jeg omkring solar plexus lige ved brystbenet. Jeg viser det ikke nu her, fordi at det kan forårsage indre beskadelse af organerne. Men det, som man gør, det er, at man læner personen lidt forover, og så forsøger man ved at trække ind og op af serier af 5, hvor man tager 3 sekunders pause imellem. Så det kommer til at se således ud. Sådan der. Det var 5 tryk i maven. Det var så ikke med 3 sekunders mellemrum imellem, men det er for at illustrere, hvordan man bare trykker ind. 5 3 sekunder, illustrerer og sådan. På den måde, så prøver man at få fremmedlemmet op,